Ja, vi vil tale om, eller jeg vil tale om at tjene i ånden. Tre fristelser, som kan lamme din tjeneste. Mange mennesker, de bliver stoppet i deres karriere, fordi at de har lavet en eller anden lovovertrædelse, truffet det forkerte valg. De er faldet for fristelsen, og så stopper mulighederne til at gå videre i karrieren. Vi har hørt om den her topchef for CIA, som opgav sin stilling på grund af forskellige omstændigheder, måske et sidespring, fortrolige oplysninger, fordi han var faldet i fristelsen. Jeg husker også for 15 år siden en dansk politiker, Hans Engel, han måtte forlade hans politiske karriere, fordi han blev lige snuppet som spritbilist. Der var måske et glas for meget, og det fik alvorlige konsekvenser. Og ligeledes er der mange også Guds børn, som ikke kan komme i tjeneste, eller kan ikke vokse med deres tjeneste, fordi de falder for fristelsen. Beretningen, som vi skal læse om Jesus i ørkenen, viser os tre hovedområder, hvor fristelsen kan lamme din tjeneste for Gud. Så vi vil nu betragte disse hovedområder og læse Matthæus kapitel 4, versene 1-11. Sådan. Så blev Jesus af ånden ført ud i ørkenen for at fristes af djævelen. Og da han havde fastet i 40 dage og 40 nætter, led han til sidst sult. Og fristeren kom til ham og sagde til ham, hvis du er Guds søn, så sig, at stenene her skal blive til brød. Men han svarede, der står skrevet, mennesket skal ikke leve af brød alene, men af hvert ord, der udgår af Guds mund. Da tog djævlen ham med til den hellige by, stillede ham på templets tinde og sagde til ham, hvis du er Guds søn, så styrt dig ned, for der står skrevet, han vil give sine engle befaling, og de skal bære dig på hænder, så du ikke støder din fod på nogen sten. Jesus sagde til ham, der står også skrevet, du må ikke udæske Herren din Gud. Igen tog djævlen ham med sig, denne gang til et meget højt bjerg, og viste ham alle verdens rige og deres herlighed, og sagde til ham, alt dette vil jeg give dig, hvis du vil kaste dig ned og tilbede mig. Da svarede Jesus ham, vi bort, Satan, for der står skrevet, du skal tilbede Herren din Gud og tjene ham alene. Da forlod djævlen ham, og se, der kom engle og sørgede for ham. Så der er tre områder, som vi kan lære en hel del af omkring den her beretning. Og vi vil tage den ene efter den anden af de her områder. Og det giver os de her tre punkter også for den her tale til i formiddagen. Altså tre fristelser, som kan lamme din tjeneste. Du kan blive fristet at prioritere de materielle ting frem for de åndelige. Og det er de første fire vers, som vi læser igen. Så blev Jesus af ånden ført ud i ørkenen for at fristes af djævlen. Jesus var lige blevet døbt, og Helligånden var kommet på ham i form af en due. Og sådan er det også. Skulle det gerne også være vores vej, når vi bliver døbt, eller vi har overgivet vort liv til Herren, jamen så er nemlig det gamle forbi, nyt er blevet til.
Det er det, man udtrykker der ved dåben. Og så fører ånden os frem. Det er ligesom, man får nogle andre fjender. De der fjender, man er døjet med i sit gamle liv, jamen dem lægger vi ned, fordi vi identificerer os med Kristus i hans død og hans opstandelse. Det er det, vi gør i vort dåbe. Og så fører vi, og vi vandrer i ånden. Og det betyder også at tjene i ånden. Vores værdiskala for vores tilværelse, måde at se tingene på, den bliver fuldstændig væltet op og ned. Og det er nu ligesom ånden, der tager herføren og har sit kommandocentral i os. Og det er det der samarbejde mellem mennesket og Gud. Og her ser vi Jesus, som er ført af ånden ud i ørkenen. Og det er den store ørkenen, som vi også har talt om tidligere i en af talerne. Og den her slags ørken, den skal man ikke bevæge sig alene i. Man skal ikke selv søge den at blive fristet. Det er ligesom ikke vort bord i den der ørkenen. Men af ånden blev han ført. Han blev ikke fristet af ånden. Fristeren, det er djævlen. Og han mødte Jesus der. Og da han havde fastet i 40 dage og 40 nætter, led han til sidst sult. Altså, det var nogle ekstreme forhold, som jeg tror ikke, vi kommer til at opleve i vores tjeneste. Jeg ved ikke, hvor mange har fastet i 40 dage. Det er helt vildt. Men vi er, selvom det kan være ekstreme, så kan vi alligevel opleve de her ørkenen, hvor lige pludselig, at der findes en fristelse angående vores tjeneste. Og fristeren kom til ham og sagde til ham, hvis du er Guds søn. Bare ordet djævlen betyder ham, der sætter sig imellem. Og han prøver at snige sig imellem Gud, altså Jesus og hans far. Hvis du er Guds søn, stiller det her spørgsmål, den her tvivl. Men hvis du er det virkelig, så bevis det. Så sig, at stenene her skal blive til brød. Det er meget relevant. Det havde måske djævlen ikke behøvet sig at fortælle ham. Men han er meget relevant, også vores modstander. Han gør noget, som vi måske selv vil ellers tænke på. Men Jesus kender kilden til den her tanke. Var det virkelig djævlen, eller hvad foregik i det foregik den her dialog i hans egen tanker? Vi ved det ikke rigtigt, men han havde i hvert fald, han kunne se nogle gange djævlen rigtig, rigtig klart. Endda i Peters ord sagde han noget, vi væk fra mig, sagde Satan. Men ofte kan det være ind i vores tanke. Vi har nogle tanker, som ikke er Guds tanke, som er faktisk inspireret af vores modstandere. Ofte finder den her kamp ind i vores egne tanker. Men Jesus han svarede med et ord, der står skrevet, mennesket skal ikke leve af brød alene, med hvert ord, der udgår af Guds mund. Altså, der er en slags prioritering, han gør. Og han værdsætter meget det der med Guds ord. Hvert ord, det er ligesom en næring. Og Jesus, han nærer sig af hans faders ords mund, må man sige. Og dem læser han også i skrifterne. Fordi det her, den sætning, vi lige har læst, citatet af Jesus, det er taget fra 5. Mosebog, kapitel 8. Så ind i tjenesten, når man vandrer i tjeneste, er det meget vigtigt at nære sig af Guds ord. Ikke bare et ord, men af hvert ord. Hele Guds forråd af ord. Og det har vi så i Bibelen. Vandrer man i ånden, tjener man i ånden, har man fået det nye liv, så er det indre menneske, som skal næres af Guds ord.
Og vi har været lidt omkring det. Læs ordet, grund over ordet, bed over ordet og hvile i ordet. De der 3-4 skridt, som man kalder os i kristenheder, lektio divina. Jeg tror, Jesus han kendte det der, og han praktiserede det. Det er jeg helt sikker. Hvis han skulle praktisere det der med at nære sig Guds ord, hvor meget mere har vi ikke også brug for at nære os af Guds ord og sætte det som første prioritering. Ikke fordi de materielle ting, at de er dårlige. Nej, materielle ting kan også være gode. Men de åndelige ting først. Den åndelige føde først. Jeg synes, det er en god skik også i familierne, når man beder for maden. Man tænker ikke bare på maden der og kaster sig over retterne, men man har en lille stilhed der, og man retter sit fokus på Herren og takker for maden. Jeg synes, det er en lille banal ting, som har virkelig sin betydning. Men der er mange andre ting, vi kan også overgive til Herren. Ikke bare fødende, fordi det synes jeg ikke, man kæmper så meget for her i Danmark. Det er ligesom en almindelighed. Men der er så meget så i det materiale, som vi andre vi kredser overfor, ikke også? Vosa, villa, Volvo, som man sagde i gamle dage, ikke også? Man prøver, og man gør alt, og man sætter en stor indsats, og det optager måske mange år af ens liv og erhverver sig sådan noget gods. Men hvorfor ikke alt det der gods, vi erhverver sig, indvie det til Herren? Det kan godt være, at du er student, du ikke har endnu erhvervet dig ret meget gods. Men hvis du har en cykel, sig Gud, den her cykel, den skal bare få lov til at tjene dig også. Min mobiltelefon, jamen den skal også få lov til at tjene dig. Og efterhånden, som man erhverver sig lidt mere, jamen den bil, den skal også tjene dig. Jeg kan huske, da vi fik vores fjerde barn der var det svært at have hele familien i sådan en almindelig privat bil. Jamen så købte vi sådan en 10-personers bus der. Dengang var der ikke rigtig noget, så det blev til store kort og så videre, men jeg havde lidt sådan stor, tænkte, Gud, kan jeg til mig at købe sådan et stort køretøj? Så indvidede vi den til Herren, og så lagde jeg den også til rådighed. Jeg sagde til Herren, hvis du giver mig den her bil der, jamen så vil jeg gerne køre også de ældre til kirken, som søndag formiddagen. Det blev til en del år i Kolding, hvor jeg bare sådan 3 kvarter før, at jeg mødte op til gudstjeneste, jamen så kørte jeg min lille runde der og samlede sådan de ældre. Det skulle bare også være til tjeneste for Herren. Og har du et hus? Jamen, du indviger det for Herren. Det er Guds. Jeg husker min far. Jeg tror, det var sidste jul. Han havde nogle problemer. Han blev juledagen, der vi havde inviteret ham hjem, og så kom nogle tyv og havde stjålet nogle ting. Så kom der en anden gang. Han var ned i byen, og så kom en tyv også. Og han var i gang med at stjæle ting fra hans stråtag hus der. Men så kommer han hjem, går ind, og så går op ad trapperne, og så krydser han faktisk den her tyv i trapperne der. Jamen, der var ikke nogen hårde ord eller noget, men det var så noget som, jamen, have en god dag eller sådan. Og så, når vi taler i familien bagefter og siger, men far, han må have haft nogle traumer omkring det her. Og det var næsten straks efter, og siger, nej, Herren har vist mig, min næste, at jeg også skal elske ham. Og Gud har givet ham en forbeder. Nu beder jeg for ham. Og tænk mig, altså bare, jeg tænkte på, at det er utroligt her.
Man kan æve sig over materialerne, der forsvinder. Nej, det der er fuldstændig ligegyldigt. Alt er indviet til Herren alligevel. Jeg kan også lige fortælle jer. Da han skulle for nogle år siden, at de der stereoanlæg, de var sådan lidt på moden der. Man havde en forstærker, man havde sådan en CD-afspiller, og så havde man en kassettebånd, og så en LP-plade der. Og jamen, han tænkte, jamen det her, det kan jeg også røverne få fat i. Jamen, så fik han den idé at gravere på, hvad af de her forstærker tilhører Herren. Og det gjorde han på 4 sprog, fordi der er 4 apparater der. Så måske kan tyven også få noget at tænke på, hvis han får fat i det her materiale. Men kan I se, så det der med ikke give prioriteringer for de materielle ting, men heller for de åndelige ting. Ikke noget, at vi har noget imod de materielle ting, det er også Guds velsignelse. Men indvie alt det her gods til Herren der. Og have et afslappet forhold til det. Vi skal alligevel forlade det hele en dag, når han kommer og henter os. Så jeg ved ikke, hvordan du har det. Jeg kan også lige sige, at man kan også indvise sin egen familie. I ved, børnene, de er skønnest, når de er... det ved jeg ikke, men altså, de er rigtig skønne, når de sover. De ser så dejlige og fredelige ud. Og der kan man blive inspireret også til, at ofte gjorde jeg det med mine børn der, og indvide dem til Herren. Sige tak for de her børn der. Vi siger med min kone, det er den bedste investering, vi kan nogensinde gøre i livet, det at have investere i børn. Og jamen, indvide dem og sige, vi har det måske for en tid, de er i din hånd, så længe du giver os noget at have dem, og indvide dem. Der er der også nogen i skriften, som har indviet deres børn. For det kan gå dem godt, ja. Så der er mange områder, man kan, ikke fordi man skal kalde dem materielle ting, hey mennesker, men alligevel, I forstår det lidt. Så lige 10 sekunders refleksion. Prøv at tænke på dit eget liv. Er der noget med den her prioritering, som du kunne gøre noget ved? Hurtigt zoom ind på et område, og når du kommer hjem, prøv at gøre noget ved det. Og det vil hjælpe dig, at ikke blive fristet og fortsætte med tjeneste, og have et afslappet forhold, når du tjener i forhold til de materielle ting. Næste punkt er, du kan blive fristet at misbruge Guds nåde, eller den nådegave, som du har modtaget. Da tog djævlen ham med til den hellige by, stillede ham på templets tinde og sagde til ham, hvis du er Guds søn, den har vi det igen, så styrt dig ned, for der står skrevet, han vil give sine engle befalinger, og de skal bære dig på hænderne, så du ikke støder din fod på nogen sten. Jesus sagde til ham, der står også skrevet, du må ikke udæske Herren din Gud. Altså djævlen havde nok set, at Jesus han brugte ordet som et åndens sværd, som Paulus siger. Så tænkte nok djævlen, okay, lad mig også bruge nogle af de der våben der. Ordet, der var bare ikke ret meget ånd i det, da han sagde det. Så vores fjende, og det er godt at vide det også, når vi tjener vores Gud, jamen han kender også ordet, og han kan også insinuere nogle Guds ord ind i os. Og dem skal man ikke bare lige sådan tage og anvende i enhver situation. Fjenden han tager nogle ord og tager den ud af deres sammenhæng, og så putter den ind i nogle situationer, som ikke passer for os. Men Jesus han kender ordet. Han kender også konteksten, og han svarer på en meget vis måde. Og det har du også, og det har jeg også brug for i tjenesten, at kunne kende ordet og kunne respektere også konteksten og anvende på rigtig vis.
Men det der med, at han tog ham op på en tinde og sagde til ham, så styrt dig ned. Typisk er ham. Han skubber ikke, han frister. Han kunne lige så godt lige puff, og så ned med Jesus. Der er nogle arkeologer, der prøver at finde ud af, hvor højt den der tinde den var. Og nogle siger, at det var cirka 100 meter højde. Han kunne virkelig have leget stoltmand der, og udvist, at han var Guds søn der. Batman eller Spiderman, ikke også? Og, nej. For det første, så er det forkert at handle på djævelens indskydelse. Det er det første. Og så for det andet, man skal ikke misbruge de gaver, som Gud har givet os. Har du ikke mærke til, at Jesus, han laver aldrig mirakler for sig selv. Han bruger den nådegave, kraftige nådegave, for andre. Det er også noget, vi kan lære i tjenesten. Men det der med det styrte, det kan være noget med den der, det jeg indledte, at der er nogle politikere, de har ødelagt deres karriere, fordi at de traf det forkerte valg. De blev fristet. Og ligeledes er det med os i tjenesten. Vi kan også blive fristet. Der er nogle ting, man ikke kan foretage sig, når man tjener Herren. Der er nogle ting, man ikke kan gøre. For eksempel, jeg vil ikke komme ind på nogle eksempler. Der er flere områder, som verden tillader sig, som Guds barn, man ikke kan tillade sig. Og jo mere vi tjener sammen med Herren, jo mere bliver det alvorligt, kan det få alvorlige konsekvenser. Men Gud, han er nådig. Og falder vi, jamen så rejser vi os op ved Guds nåde. Men der er noget, som er mere svært at få rejst op, det er tjenesten. Gud, han er nådig, men det er ligesom om angående tjenesten, det får nogle følger. Og derfor skal vi være meget på vagt. Vandrer vi i ånden og med tjenesten, så er der nogle ting, vi ikke kan bare lige styrte os ind i. Vi må være varsomme. Og vi har brug for Guds hjælp og vejledning og den rigtige inspiration til at træde frem. Og alligevel træde frem med frimodighed. Og jeg kan huske, at jeg var på bibelskole, og kaldet begyndte at komme der, hos mig der. Og jeg gik over græsset der, kan jeg huske, foran den der bibelskole der. Og jeg sagde til Gud, Gud, giv mig aldrig en tjeneste, som vil føre mig til fald. Altså på den måde, jeg tænkte på hovmod. Jeg kendte noget med angående, jeg havde opdaget noget med angående Guds forudvidenhed. Gud ved tingene i forvejen. Og på det grundlag, så siger jeg til Gud, Gud, dig som kender alt i forvejen, der er mange af os tjener, som er faldet og blevet hårdmodige. Og Guds nåde, at nogle af dem blev rejst op, men ofte også deres tjeneste har haft et ordentligt håb. Jeg sagde til Gud, helt ærligt, jeg kunne mærke, det var så intens med Herren. Herren, du giver mig aldrig en tjeneste, det beder jeg dig om, som vil få mit hårdmod til at florere og få min tjeneste til at falde. Jeg håber, at det bliver sådan. Men det kan vi ikke sige 100%. Men det der med at forberede sig, før det sker, det er en god ting i tjenesten. Og så går vi til tredje og sidste. Du kan blive fristet at gå på kompromis med verdslig succes. Og det er versene 8-10. Igen tog djævlen ham med sig denne gang til et meget højt bjerg, og viste ham alle verdens rige og deres herlighed, og sagde til ham,
Alt dette vil jeg give dig, hvis du vil kaste dig ned og tilbede mig. Da svarer Jesus ham, vi bort Satan, for der står skrevet, du skal tilbede Herren din Gud og tjene ham alene. Det er et stort højt bjerg. Jeg ved ikke, hvor det er henne, hvor man kan se alle verdens riger og deres herlighed. Jeg ved ikke, hvor Israel det findes hen, sådan et højt bjerg. Om det var i hans i en vision, eller hvordan, det er svært at sige. Mange ser den fristelse for Jesus, at på den måde kunne han have undgået korset. Vi ved, at han kommer til at være konge over hele jorden, men det skulle gå igennem korset, og det er ligesom Satan tilbyder ham en smutvej, men han tager ikke denne smutvej. For ham var det nok et valg, og han faldt ikke i den der fristelse. Men for os kan valget måske ikke være så stort, et enten eller, men det kan være nogle kompromiser, vi går med den onde. Ikke fordi, at værtslig succes er noget dårligt. Nej, vi kan også lykkes i den her verden, i menneskernes øjne. Men hvis det går på, hvis det går ud over tjenesten, så har det noget med en prioritering. Prioritering af vandring med ånden. Og hvis det kommer ind der, at jeg skal vælge imellem, og du skal vælge, mellem værtslig succes og så vandre i ånden. Jamen, jeg håber, at du og jeg træffer det rigtige valg. For du skal tilbede Herren, din Gud, og tjene ham alene. Så beretningen om Jesu fristelse har vist os tre områder, hvor fristelsen kan gøre sig gældende for den, som vil tjene Gud. Du har nu fået afsløret lidt mere måske, hvad der måske hindrer dig at vokse i tjeneste for Gud. Gud, han længes, at du kommer i fuld flor også med din tjeneste. Han vil samarbejde med dig. Han vil gerne sprede Guds rige fortsat og endnu mere igennem dig. Du har fået det evige liv ved troen på Jesus Kristus. Du har fået givet dåbene for at aflægge dit gamle liv med dets begær og dårlige tilbøjeligheder. Gud har givet dig Helligånden for at du kan tilbede ham i ånd og sandhed. Og Gud har givet dig nådegaver, for at du kan tjene ham og tjene og betjene din næste med Guds kærlighed. Så lad der være bare et stille minut, hvor vi beder Helligånden om at rense vores hjerter for de hindringer, som lammer vores tjeneste. Og så en sidste sætning. Jesus blev fristet i alle ting. Vi fristes ikke ud over evne, siger skriften.
Og Gud giver styrken for at modstå fristelsen, der som vi beder om det. Amen. Og så nu vil vi synge nummer 504, Hver stund jeg dig behøver. Nummer 504.